Jamen, derinde der er noget fugt, de ligner kantareller. Vi er på svampejagt med Sten Leis, ekspert i nogle af de udbredte djurslandske skove, og vi har slet ikke researchet det her område i går, og vi har slet ikke set, at der var kantareller her, og Sten har slet ikke fortalt mig, at det er højst usædvanligt. Og jamen Sten, hvorfor er det usædvanligt, at vi dukker op og finder sådan et kantarelsted her? Ja, det mest usædvanlige, det er næsten, at det er ægte kantareller, ikke falske kantareller. Og kantareller er desværre, altså, der bliver virkelig gjort en indsats for at få dem udryddet. Ja, undskyld, nu gik jeg helt i stå. Nu må vi altså stoppe. En indsats for at få dem udryddet, jamen, det der er asocialt, er det ikke, eller hvad? Altså... Jo, folk er meget asociale. De vil gerne have flest mulige kantareller til sig selv, og så plukker de rup og stup og tager de små. Og det skal man ikke gøre. Men altså, hvis man skal vurdere vores adfærd ud fra små skalaen, er de her så små eller store nok til at plukke? De er lige sådan store nok til at plukke, men heller ikke mere. Se, denne her, den er dobbelt så tyk som min pølsefinger. Nej, dobbelt så lang som min pølsefinger er tyk. Men sådan en som denne her, den burde jeg selvfølgelig aldrig have plukket, for den er ikke længere end en fingers tykkelse. Altså, så udtrykket her for, at de er små, det skyldes, at hvis de her de står her i 14 dage, så vil der være nogen, der har fundet dem, og så har de plukket dem. Er det ikke sådan, jeg skal fortolke det, at det er en meget eftertragtet svamp i virkeligheden? Det er rigtigt nok, at der er nogen, der har plukket dem, hvis de står her i 14 dage. Men når alle tænker på den måde, så vil alle jo skynde sig at plukke, være dem, der plukker dem mindst. Og så bliver der ingen kantareller, så får vi aldrig mere kantareller at spise. Altså noget af det, jeg tænkte lidt på, hvor meget hype er der omkring kantareller, og hvor meget er det reelt en rigtig god spisesvamp? Altså hvis du skal være helt nøgtern, ikke også? Ja, den smager smadret godt. Det er jo den store ulempe. Men man kan jo også købe sådan nogle kantareller fra Oregon eller Polen, eller hvor de kommer fra. Og de stakkels folk, der plukker dem, det må blive en elendig timeløn med de der priser, de tager i butikkerne. Men altså, det vil sige, at den smager reelt godt, altså, og det er derfor, den er eftertragtet. Det er det. Hvor meget ligger der i, at den er sjælden? Altså, den er jo ikke så udbredt som den nummer to svampen, kunne man sige, Carl Johanen. Altså, den er jo langt sjælden, i hvert fald på Djursland. Altså, hvor meget ligger der i myten om kantareller, at den ikke er så almindelig i Danmark? Folk begyndte at samle svampe en gang, sådan under 2. verdenskrig og sådan noget, og dengang var den meget almindelig. Meget mere almindelig end Carl Johan. I dag er den ikke nær så almindelig. Men er det nogle naturmæssige grunde, eller er det her det sammen med, at de bliver eftertragtet for meget, eller hvad? Ja, det er på grund af plukning. Okay. Når man plukker en kantarel, så er der et mycelie nede i jorden. Det tager ingen skade af, at man plukker den. Det her, det er dens blomst. Men når man plukker alle blomsterne, så bliver myceliet ikke spredt, for så kommer der ikke sporer. Der kommer sporer ud her mellem røren, og den her, det er der i færd med at smide sporer lige nu. Og så kommer der ikke nye mycelier, og når så engang skoven her bliver ryddet, og det bliver den jo en gang imellem, så dør kantarellerne, og så er der ikke flere kantareller. Så opfordre til mådehold og fornuft omkring kantarellplukning, det er et budskab for dig? Ja. Pluk de største, lad de små stå, så bliver der mange flere kantareller til os alle sammen. To vigtige ting. Hvordan kender man en kantarell, og er der noget grimt, man kan forveksle den med begge dele? En kantarell, der er ikke nogen meget giftige svampe, den kan forveksles med. Ikke i Danmark. Når man kommer sydpå i Europa, så i olivenlundene, der gror der en oliesvamp, der er giftig, men skidt nu være med det. Så er der en, der hedder falsk kantarell. Den smager udmærket, men hvis man tror, man har plukket en kantarell, så bliver man altså godt nok skuffet. Hvordan kender man forskel? Orange kantarell har orange lameller eller ribber. Men nu er jeg forvirret, så orange kantarell, er det den gode eller den falske? Det er den dårlige. Men orange. Den der ser meget orange ud på billedet i hvert fald. Altså, men den anden er mere, altså mere mørk orange, eller hvordan? Altså? Du må have dig et nyt kamera. Den er ikke spor orange, når jeg kigger på den her. Den er gul.
Og orange kantarellen, den er simpelthen skarpt orange. Tydelig orange ned ad lamellerne. Hvordan? De her lameller, der kan man altså også se forskel. For de her lameller, det er ikke rigtige lameller. Det er stokkød og hatkød, der er foldet i sådan en lamellignende facon. Men i en orange kantarel, der er der en slags væv, der danner stok og hat, og en anden slags væv, der danner lameller, og man kan tydeligt se overgangen. Der slutter lamellen, der begynder stokkødet. På den falske? Nogle, ja, på den falske. Hvor den her, der er overgangen fra stok mere glidende, eller hvordan? Ja. Hvad med lugt? Altså, kan man også bruge det som indikator? Den ægte kantarel her, en lille bid af den, og så tykker man på den, og så venter man lidt, og så får man en pebret smag i munden. Det er et godt kendetegn. Okay. Hvad er der ellers at sige om denne eftertragtede spisesvamp, kantarellen? Nyd den. Yes. Tak skal du have. Og vi er altså dumpet ned i et kantarelsted her. Ja, vi må jo hellere gøre noget ved det. Og helt typisk, så er de ikke på den store side. Altså, hvor store kan de blive, når de er størst? Der findes to slags kantareller. Den her ægte kantarel, og så er der en, der hedder bleg kantarel. Ja, så findes der nogen, der ser helt anderledes ud, men den tager vi udenom. Den blege kantarel bliver meget større. Hvad er det i centimeter? Så? Sådan her. Ja. Sådan 5-6 centimeter. Og hvad med den her? Altså, som... Den bliver 2 centimeter. Det vil sige, det er relativt små svampe. Altså, sådan... Ja. Yep. Dem har vi her. Jeg vil lige prøve at se, om vi kan få noget, der minder om et nærbillede. Det er altså lidt svært. Kan du ikke prøve at tage en opsten, og så vende den lidt for kameraet? Et godt eksemplar. Hvis du... Så du drejer dem lidt, så vi lige kan se dem fra flere sider. Altså. Kantareller. Og det er den, der hedder? Ægte kantarell. Okay. Tak skal du have. På skovtur med Sten Leis i et af de vidtstrakte djurslandske skovområder, hvor det her 2014, 14. september, vrimler med svampe. Men efter hvad han siger, så er det over middelår, men ikke et fantastisk år, men altså stort set, hvor vi går, er der svampe og spisesvampe, så det er da lidt opløftende, og de gule pletter hernede, det er kantareller hele bundet. Hvad er det, vi har her? Vi har, her har vi en kantarell og en orange kantarell. Og dem skal man altså kende forskel på. Næsten alle folk har prøvet at plukke orange kantarel og troet, at de plukkede kantareller. Og dem kan man sagtens lave til og spise og gøre ved. Men hvis man tror, det er kantareller, så får man også en skuffelse, for det smager ikke nærmest sammen. Nej, og den orange, det er den, der er orange, og den rigtige, det er den, der er gul i det. Ja. Er der andre? Den gule er lidt større, og den gule her... den har ikke rigtige lameller. Hvis man kigger på det, så kan man godt se, at her er noget kød og en lamel. Og der er ikke nogen skarp grænse mellem lamelkødet og stokkødet. Mens på denne her, hvis jeg ellers kan skære den over, jeg prøver. Ja. Så kan man her se, det er lamellen, her er stokken, og der er en skarp kant, der adskiller. Kan du dreje den lidt, så at man måske bedre kan se det, for jeg kan knap nok se det. Sådan, altså hvis du roterer den lidt måske. Det kan ikke få lov at se den anden side af svampen. Der kan jeg måske se noget. Og så siger du, at lamellerne her er hvad? Nej, sagen er, at hatkødet og stokkødet, det er samme materiale, de er lavet af. Men lamellerne er lavet af en anden slags væv. Og denne anden slags væv skiller skarpt fra lameller og stok. Og så ser man en kant her.
det er hatkødet, det er lamellen. Og det er så orange kantarellen, og ikke den er gode. Yes, ja. Okay. Men det er fint nok. Tak skal du have. Jeg ved ikke, det blev vist ret godt, det her. Ja, men det er jo svært, men altså det, man kan sige, det er, at den, der er mest orange, det er jo den, man skal... Man ikke får noget ud af. Den er ikke giftig, den smager bare ikke af noget. Og den gode, det er den mere blege, fisede gule. Ikke? Altså sådan og så er det. Kunne vi lige lave en lille tilføjelse. En lille tilføjelse. Sådan en kantarel, den er ret fast i kødet. Men sådan en orange kantarel, den er ganske blød. Okay. Min søn, dengang han var lille, der kaldte han det en pustesvamp. Og så... Der pustede jeg den ud. Og den fløj gennem luften. Men har det noget at gøre med blødheden, eller er det bare... Ja. Okay. Den er mere egnet til at puste af på den måde der? Ja. Okay. Super. Tak skal du have.